Hej, jeg vil lige vise appen til vores trådløse videoovervågningssæt, hvor let det er at kode appen sammen med den her 9-tommer monitor og selve brugen af appen, hvor let det er og hvilke ting man får ud af at bruge appen. Jeg starter med at hente appen ned, som findes både til iPhone og til Android-telefoner. Sådan er. Herinde kan jeg tilføje en enhed. Det som jeg gør meget smart, det er at lade appen bruge mit kamera, åbner en QR-scanner, bag på min monitor scanner jeg en kode, sådan der. Når jeg har gjort det, skal jeg indtaste min kode på min enhed, gem. Så kan jeg gå ind, trykke på min enhed, og uanset hvor jeg er henne i verden, så kan jeg så se, hvor kan jeg se billeder fra min enhed. Sådan der. Så let er det at kode min app sammen med mit trådløse videoovervågning. Den bruger ikke noget portforretning, men det hedder P2P. Direkte her ved forbilledet af appen kan jeg gå ind og se live optagelser lige ved et enkelt tryk. Så kan jeg gå ind og se live, hvad foregår der. Nede i bunden af skærmen kan jeg gå ind og tage screenshots af de her live-billeder. Jeg kan gå ind og se screenshots. Jeg kan også gå ind og snakke til mit kamera og lytte, hvad der foregår ude foran mit kamera. Jeg kan også, hvis jeg har flere kameraer på, vælge, hvilken kanal jeg vil se. Direkte herinde fra hovedmenuen kan jeg også gå ind og vælge event og se gamle optagelser. Jeg kan fx gå ind og se tidligere i dag, hvad der er sket ude foran, playback fra tidligere,